Hvad er en synopse? Det vil jeg nu gennemgå for jer. Det er din dagsorden for prøven, altså den mundtlige prøve i dansk, og det er en oversigt over dit indhold og det forløb, som du har valgt at lave i de 10 minutter, du er på til den mundtlige eksamen. Det skal give lærer og censor indblik i dine overvejelser. Du skal begrunde dit valg for, hvorfor har du valgt lige præcis det her prøveoplæg, og ikke alt muligt andet. Hvorfor er det her interessant og vigtigt og relevant i dag? Så har du overskrifter med, som viser, hvad du vil komme ind på. Man kan sige, at synopsen er altså det, der viser, hvilken retning du vil gå. Hvilken rød tråd du har valgt til din præsentation. Så vil jeg opfordre dig til at være mega grundig. Synopsen indgår ikke i sig selv som en del af vurderingen, men den er udgangspunktet for den mundtlige prøve, og altså det, der kommer til at danne rammen om den mundtlige prøve. Derfor vær rigtig grundig med at få den udarbejdet. Det kræver, at I fordyber jer. Og det er den tid, vi skal i gang med nu, at I skal fordybe jer i jeres prøveoplæg. Og før du kan lave synopsen, skal du fordybe dig i og arbejde med dit prøveoplæg. Og det kan du gøre på forskellige måder. Det du blandt andet skal af de punkter, der står her. Først skal du selvfølgelig læse, se og lytte dit oplæg grundigt igennem. Du skal overveje, hvad er det for nogle danskfaglige tilgange, jeg skal bruge, når jeg nu skal arbejde med en novelle, eller et billede, eller et digt, eller en artikel. Hvad er så vigtigt? Du skal analysere og fortolke. Du skal vælge et oplæsningsstykke, som jo også indgår som en del af fortolkningen, det du arbejder med, i den måde du vælger at læse op på. Så der skal I vælge et rigtig spændende og godt oplæsningsstykke. Så skal I perspektivere til fordybelsesområdet, og også til opgivelserne generelt, hvis der er noget, vi har læst i løbet af året, som også er rigtig relevant at henvise til. Og til sidst skal I vurdere prøveoplægget. Jeres egen vurdering af den her tekst. Man kan altså sige, at fordybelsesarbejdet er råstoffet til din synopse. Hvis du laver et godt og solidt fordybelsesarbejde, så får du også en rigtig spændende synopse. Synopsens opbygning kommer jeg her to sider med, hvordan den skal bygges op. Den skal fylde 2 sider, og på side 1 skal den indeholde de punkter, der står her. Du skal have dit navn og klasse, overskrift på fordybelsesområdet, altså hvis du har trukket det moderne gennembrud, er det du skriver som navnet på fordybelsesområdet. Oplysninger om prøveoplæg, altså hvis du har valgt en novelle, så er det titlen på novellen og forfatteren og årstallet. Og det kan være andre relevante data, der kan være vigtige at have med der. Så skal du begrunde, hvorfor har du valgt denne tekst, eller dette billede, eller den kortfilm, osv. Hvorfor er det lige netop den, du brænder for at arbejde med? Og så en præsentation af prøveoplægget, altså hvad handler den her novelle om, for eksempel. Det var side 1. På side 2, der skal du have en oversigt over, hvad du vil præsentere ved prøven. Altså en liste over, hvad kommer du ind på. Hvad for nogle danskfaglige tilgang har du valgt? Hvilke analyser og fortolkningspunkter har du valgt, der er relevante? Du har kun 10 minutter, så du kan ikke nå alt i en tekst. Så derfor er det så vigtigt, at du nøje udvælger, hvad er det allermest vigtige, jeg vil præsentere. Så skal du perspektivere, og det kan som sagt både være noget inden for fordybelsesområdet, til opgivelserne generelt, og det kan også være noget helt andet. Noget i dit eget liv, noget du har læst, eller set, eller hørt. Noget som du finder relevant, og som du kan perspektivere til. Det vil være rigtig interessant at høre. Og så skal du vurdere det, og så skal du skrive, hvor har jeg mit oplysningsstykke fra, altså hvilken side er det, og hvilke linjer osv. Så skal der være en kildeliste, og så skal både jeg og dig underskrive synopsen.
Og så skal den skal være i 3 eksemplarer, både en til eleven og til læreren og til sensoren. Så er der her et eksempel, og her er der på side 1 alle de her fakta med navne på det hele, og så er der begrundelsen for valg af prøveoplæg, præsentation af prøveoplæg, og på side 2 er der så selve dispositionen for prøven, som er sat op i stikord her. Hvad vil du komme ind på? Hvad vil jeg perspektivere til? Hvad er mit opløsningsstykke? Og hvor har jeg fundet mine informationer, altså en kildefortegnelse. Det var en gennemgang af, hvad er en synopse. Nu skal du i gang, og først og fremmest skal du finde det helt rigtige prøveoplæg. Så det er i gang med at skimme en masse forskellige tekster, læse om perioderne og så videre, og finde et godt og spændende prøveoplæg, og derefter lave synopsen. Værsgo og gå i gang.